network inde på borgen, det fungerer bare så smukt. Hun krasser alle de penge ind, som jeg har gået og brugt. Og hun rydder op i alt det råd, min regering efterlod. Det var en ruin, jeg overtog efter V og K og O. Jeg gennemfører alt det, du har været for sløv til. Og al kritikken er det hende, der lægger røv til. Når der skal skæres ned og spares, og noget af velfærd skal til pres, og Enhedslisten er blevet sur, så kan man altid ringe til Lars. Han siger ja, hver gang Johanne har sagt nej. Så tak for det, du gør for mig. Men det er en støtte, du kun får, fordi alt det, du foreslår, er noget, jeg selv har været inde på i rigtig mange år. Gallup-tallene går standsligt samme vej. På grund af det, du gør for mig. Der vil altid være kompromiser, sådan er spillets regler. Det er utroligt, hun kan være så tynd, når hun har slugt så mange kameler. Hun har ikke luftet bare et standpunkt, som jeg ikke har. Så jeg synes, hun gør det skide godt som min vikar. Lad være. Giv slip. Jeg sagde giv slip. Jeg bliver bare skældt ud og mobbet og beskyldt for at skifte farve. Mens jeg hygger mig med at se hende gå og grave sin egen grav. Når du ser et rødt flag smelle, ja, så er det ikke hjemme hos Helle. Hun synes selv, det er rødt, det er simpelthen så sødt. Jeg prøver bare at føre os frelst igennem krisen. Ja, med samme sikkerhed som Bambi stod på isen. Hvor har jeg bare skudt papegøjen. Nu kan jeg ligge i hængekøjen og bare nyde at se, hun tumler rundt og smadrer venstrefløjen. Ikke sært, man er lidt slidt og tynd og bleg. Med alt det, jeg har gjort for dig. Jeg reformerer med en flid. Det ligner rengøringsvandvid. Mens jeg får mere og mere opbakning for ikke at lave en skid. Så med tider får jeg lyst til at kvæle dig. På grund af det, du gør mod mig. Folk bliver bare træt af hendes budgetter og hendes stiletter. Og bliver mere og mere vilde med den lille hyggefætter. But. En ting har jeg lært af vores samarbejde inde på borgen. Man kan godt være lusket, selvom man er lille, tyk og doven. Vi bytter plads til næste valg, der er 2 år til, og så er det valg for vi, og efter de her år bliver det